vi tilbage. Det er søndag den 12. december. Det er advent, så vi har et program med overraskelser og store gaver og hele muligtjavsen. Vi fik jo fortalt jer alle sammen, alle jer, alle fansene, hele Roskilde Danmark, at Kings of Leon kommer og spiller på Roskilde Festivalen. Og vi har faktisk nogle rigtig gode nyheder igen i dag. Vi har den nyhed, at Danmarks nye rockband, det nye navn på den helt store scene, Maggie Talks, de kommer og spiller på Roskilde Festivalen 2011. Fuck, det bliver sejt! De er nemlig rigtig, rigtig lækre. Så prøv lige at se med her. Vi har et lille klip. Prøv at kigge. Sindssygt lækkert band, Maggie Talks. Jeg håber, I kunne lide det. Om ikke andet, så kan I altså finde dem på Roskilde Festival 2011. Og gud, var han lækker, Toge! Han er en rigtig, rigtig flot fyr. Om ikke andet er bandet et rigtig, rigtig lækkert band. Så ind og køb billetten, eller håb du vinder den her i gaveræset. Det er jo det første advent, så vi har endnu flere overraskelser. Og nu vi er ved. Det er ikke første advent, det er tredje advent. Det er også ligegyldigt, det er advent, det er hygge, og det er overraskelser. Det der er i det, det er, at nu vi er ved Maggie Talks, så har vi Maggie Talks forsanger Toge Lotz med her i studiet. Kom ind, Toge Lotz! Velkommen til. Ind og sidde her i hyggestuen. Tak skal du have. Tak skal du have. Nå, Toge Lotz, hvor er det dejligt at have dig med i studiet. Det er vores første gæst i studiet her. Fornøjelse. Ja, jeg har jo kommet lidt til skade. Det er helt jo. Om ikke andet, Toge, fortæl mig så Maggie Talks på Roskilde Festival 2011. Det er stort. Det gør det i hvert fald. Altså, vi havde ikke engang regnet med det, men fik et opkald her forleden dag, og så at få lov til at komme herind, det var bare helt genialt. Altså, jeg har jo set jer helt fra start, så, Ej, hvor godt. Så er det bare godt lige nu. Nu skal vi bare have en god jul. Så hvordan, altså, jeg synes jo, I er seje, og jeg ved, der er rigtig mange fans derude, der også synes, I er seje. Men Roskilde Festival, Roskilde Festival er rimelig stort. Så jeg tænker lidt, hvad var reaktionen for dig og resten af bandet? Altså, umiddelbart så... Da vi fik det første opkald, så ringede vi bare rundt, og så tror jeg, at vi hver forskellige steder vi nu var, der skreg vi bare i en dag, og så har vi egentlig bare skreget ligesom. Så jeg har bare skreget lige siden? Jeg stoppede med at skrige herude i gangen, lige inden jeg skulle ind. Og, så nu vi er ved det der med at skrige, ja. Så vi ved jo desværre ikke, hvilken scene I kommer til at spille på, ja. Men altså... Hvad forventer I? Altså, hvor mange står der og skriger? Er det sådan, at I håber på at fylde hele Odeon op, altså, eller orange? Det bliver meget hvad, så bliver det bare noget helt andet, end vi har oplevet før. Fordi vi har jo spillet en masse spillesteder, men der er bare en ting ved festivaler, som der er fuldstændig genialt. Fordi at man står der, og folk er i stemningen, og de bor der, og de ligner lort alle sammen, og vi ligner lort, fordi vi helt sikkert kommer til at feste indtil at vi skal spille, så det bliver kongen. Så I har det egentlig bare sådan, I glæder jer sindssygt meget til det? Vi glæder os rigtig, rigtig meget. Og det gør vi også. Vi glæder os sindssygt meget til at opleve Maggie Talks på Roskilde, om det bliver orange, om det bliver pavillon. Det ved vi ikke nu. Maggie Talks kommer i hvert fald. Nu er det jo sådan, at vi også har en lille konkurrence her. Ja, den skal og vi skal lige udnævne gårsdagens vinder, og det er tillykke til Sofie fra Nordvest. Du har vundet en billet til Roskilde Festival 2011. Pisse vandt mine forældre ikke. Nej, det var ærgerligt. Men der er stadig masser af dage, der er stadig kun den 11. Der er masser af dage. Ja, der er jo selvfølgelig masser af dage tilbage. Det er det. Ja. Men vi skal også have trukket dagens vinder. Og nu har vi Toge på besøg her. Kan det være, Toge, at du vil trække dagens vinder? Det vil jeg da i hvert fald. Det vil jeg da i hvert fald. Haps. Det gaveræset, det er spændende. Det er Toge Lotz, Maggie Talks, der trækker et rigtig lækkert nummer her. Close your eyes, close your eyes. Men jeg kan trække for det. Det er spændende. Og vi spiller jo om en billet. Der står 683. Tillykke til dig, 683. 683. Skynd jer ind. Tjek din mail. Du har vundet en billet til årets Roskilde Festival. Du får svare med det samme. Og så er der jo en lille hage nu, når det er advent. Hvad er det, der? Det er jo, at fordi det er advent, så... I kommer ikke med alligevel. Nej. Fordi det er advent, så vil vi gerne lige forkæle lidt ekstra, som vi plejer at gøre hver advent. Og du har selvfølgelig vundet en billet til Roskilde, men du får også lov til at tage 2 af dine allerbedste venner med ind backstage, når Maggie Talks spiller, hvilken scene det nu bliver på. Det bliver virkelig sejt for jer. Vi skal hygge helt. Tillykke med det. Det bliver altså en hel dag i selskab med den her flotte fyr og hans
4 compagnons, bassisten og trommeslageren, hele Multichausen. Ja, det skal være en hel dag med Maggie Talks, så tillykke derude til 683. Ind og tjek din mail med det samme, og giv besked om, at det vil du rigtig gerne. Og så ses vi på Roskilde 2011. Så er der ikke mere end at sige tak for i dag, og vi ses i morgen. Jeg håber det 2 sekunder. Ja. Inden vi lige slutter, må jeg så godt lige slutte af med noget måske? Skal det være hurtigt? Vi skal wrap it up. Jeg tror folk de tænker. Det er sådan så, at vi i bandet har fulgt jer igennem de sidste 12 dages tid. Og har synes I har været virkelig, virkelig seje. Og der er en af jer, som vi har blevet en lille smule forelsket i. Og det er desværre ikke dig. Julie. Vi er lidt kommet til måske at skrive et lille julenummer. Nej! Til dig. Som jeg rigtig gerne vil spille for dig. Er det rigtigt? Ja, det vil jeg rigtig, rigtig gerne. Så vil det være okay, at vi sluttede af måske med et lille julenummer? Vi kan vel godt lige give den 2 minutter mere. Jeg tror, at jeg vælger lige at forlade, hvis du skal have lidt mere plads. Ja, det vil være rigtig, rigtig fedt. Det også lidt. Så kan vi bare sidde lidt spooky. Vi tager lidt lys måske. Toga og Julie. God fornøjelse. Jamen, 2 lots, Maggie Talks forsanger på guitar til Julie. Den søde pige. Det her nummer, det hedder July in December. Er du klar? Jeg er klar. You are my one night in Paris, in Berlin. You are more than a girl. You're my friend. Please don't go. Stay and make angels in the snow. And if you want to, I could love you. Yeah. I wanna be the stuffing in your duck. Fingers you suck, the wrapping around your present, the paper you save for next Christmas. And if you want to, I could love you. You're my July in December, the Christmas I remember. I'll give you everything. I'll give you peace and joy. You're my July in December. Og så har jeg lidt på fornemmelsen, at vi har brug for lidt rap. Og hvem vil være bedre til at rappe end vores kære ven herovre? Niklas! Niklas, kom lige tilbage. Er du klar på den? Ja, det er godt at være med Maggie Talks. Okay, er du klar? Jeg er så klar. 1, 2, 1, 2, 3, 4. I thought you would join me in my sleigh, take the fuck off and fly away. But all of a sudden with a letter you sent, a picture of you holding hands with your boyfriend, tell all my tears. I put them in a jar, now I'm so full I don't have another jar. Please come back, I'll be your defender, cause you're my June, my July and December. You're my July and December. Jeg tror, det er det, der går og gevind. Det er søndag den 12. december. Det er slut nu. Toga Lots, Maggie Talks, Roskilde Festival 2011. Med sammen til min kære familie. Tak for den gang. Vi ses igen i morgen. I could love you.